Ja, så Pimper og mig fandme ude at køre pick-up. Hvor gamle er vi? 3 år. Jamen Pimper, du er 16, og jeg er 17. Går det godt? Wow, min bajer! Nej! Gør der! Vi skal ned på sportspladsen lige og have en lidt. Der er en stor pæl. Rigtig stor pæl. Det her, det er så sportspladsen i Marslev, hvor vi lige er ned. Pimper! Wow! Ja, tak! Jeg vil lige filme den lille sjovere, vi lavede der. Fuck. Det er vores. Så er vi lidt skurret på den bajer. Skål, skål. Det er lortemusik. Den er sådan en lort. Nu skal jeg køre, mit bajer står der. Du kan ud og tage en smøg. Jeg skal bare lige have antenne på. Jeg lige vidste, hvordan man laver noget. Skal vi ikke tage en smøg?